Hej, jeg hedder Christian, og jeg arbejder teknisk support. Jeg vil vise jer, hvordan vi skal oprette forbindelse til det trådløse netværk. Før vi begynder at oprette forbindelse til det trådløse netværk, der skal vi være sikre på, at vi har papirerne klar med navnet på det trådløse og koden til det trådløse. De informationer, dem finder I på teknabrevet, vi har fremsendt til jer. Når I har fundet det, så skal vi på computerskærmen ned i højre hjørne. Der er der et symbol, der ligner det her. Hvis man holder musen over, så kan man se, at der står der ingen forbindelse, men der er forbindelser tilgængelige. Det højre klikker vi på. Der kommer et nyt vindue frem. I det her vindue, der er der et punkt, der hedder Åbent netværks- og delingscenter. Det venstre klikker I på. Her kommer der så et nyt vindue frem. I det her vindue, der er der et punkt, der hedder Opret forbindelse til et netværk. Den skal I venstre klikke på. Der vil så nu komme et billede over i højre side med en liste over de tilgængelige trådløse netværk. Der skal I finde det netværk, som vi har sendt til jer på jeres teknikerbrev. Når I har fundet det, så skal I være sikre på, at der er sat et flueben i den, der hedder Opret automatisk forbindelse. Og så venstreklikker I på Opret forbindelse. Den beder nu om en sikkerhedsnøgle til det trådløse. Den taster I ind. Når I taster den ind, så venstreklikker henad på OK. Og så opretter den forbindelse. Og den her proces tager alt for et halvt til et helt minut. Når det er gået, så vil det se sådan her ud. I kan se, at der er opretter forbindelse til det trådløse. I kan nu gå på internet den vej. God fornøjelse.